penge, du skylder, mand. Det skal være i dag. Jeg mener det, mand. Ærligt. Jeg har brug for det. Ja, helt så, homie. Hvad hedder det? Nu skal du høre her, jeg er totalt på skideren. Du er lige nødt til at... Kan du ikke låne mig nogle penge? Ved du det? Nå. Ja, det er der nok at ved så. Vi ses. Hey. Goddag, du taler med Jakob Nattebal. Nu skal du høre her. Jeg tænkte på, om det var muligt at tage et lån på nogle tusind. Nå, fuck. Jamen, så har en fortsat god dag. Mormor, det er Jakob. Hvad var det? Jeg tænkte på, jeg ved godt, jeg skylder dig nogle penge i forvejen, men jeg tror ikke, det er muligt, at jeg kan låne nogle flere. Nej, det må du undskylde, det er jeg sgu ked af. Men jeg smutter igen. Vi ses. Hej. Ja, hallo? Jeg har dine penge nu. Lad os mødes foran dig om 3 minutter, okay? Hey. Jeg har dine penge her. Er det fint? Vi ses. Fucking penge, mand.